Sig mig lige en ting. Har I lyst til at se klovene? Ej, ved I hvad? Det kan I da ikke være bekendt. Det kunne jeg overhovedet ikke høre. Så nu spørger jeg lige en gang til. Har I lyst til at se klovene? Mine damer og herrer, jeg er kokainkonen Kurt. Jeg vil vise jer en magnifico matrate. Et show, ingen mand har set før. Min elefanta, Sukja, vil stue 700 gram kokaina op gennem sin snabel. På 10 sekunder. 700 gram kokaina på 10 sekunder. 3, 2, 1, Sukja! Skal jeg bruge en frivillig fra publikum? Lad mig se. Dig. Hvad hedder du, min ven? Jeg hedder Anton. Okay, Albert. Har du nogensinde set en elefant med to hoveder? Nej, det findes altså ikke. Det siger min mor. Nå, jeg har knæppet din mor i går. Nu skal du se her, Albert. Jeg hedder altså. Ja, jeg er flet næppet, Anders. Jeg har 5 forskellige frimærker, og du skal vælge en farve og sige den på tungen. Jeg er lige mit valg. Vi ses på flyveturen. Ha ha ha!